Hejsa. Jeg vil vise jer i dag, hvordan jeg skifter en himmel ud, den her med en ny himmel. Den her er ganske glimrende faktisk, men den er lidt stillestående, så jeg vil godt tænke mig at lave en med en lille smule mere spræl i. Så vi starter, og det gør vi i Photoshop. Jeg skal herover til højre og finde noget, der hedder Adjustment. Hvis I ikke har den liggende, det er sådan en rund cirkel med halv sort og halv hvid, så gå op i Windows og gå i Adjustments, og så kommer den her lange søjle frem her. Og hernede i bunden der er noget, der hedder Threshold. Den trykker vi på, sådan der. Så kan I se, så bliver billedet sort-hvidt, og I kan se, at der er nogle lyse pletter her, og så noget hvidt her, og det skal vi have fjernet på et tidspunkt. Jeg skal nok lige vise jer, hvordan vi gør det. I kan se den her Properties, og hvis jeg drejer den lidt til højre, så kan I se, at der kommer noget ind her. Det skal der ikke være. Det skal helst være en helt hvid himmel, altså helt hvidt område. Og til gengæld skal det andet være helt så sort som overhovedet muligt. Så der kan I se, for langt til venstre, så kommer der for meget hvidt i der. Så det er med at finde sådan et område, hvor det ser meget fornuftigt ud. Jeg tror, det bliver der omkring. Så kan vi godt krydse dem her væk. Det skal vi ikke bruge mere. Så kan I se, så ligger det her op Threshold. Så skal jeg have markeret det lag her. Det her er markeret, men de to skal markeres sammen, så jeg holder Shift nede og trykker her. Sådan der. Og så trykker jeg på Ctrl og så J. Sådan der. Så kan I se, så bliver der lagt en kopi op over her. Og så stiller jeg mig på et af de to, det er lige meget hvilken et af, sådan her, højreklikker og trykker på Convert to Smart Object. Og så lægger den sig ind her. Og hvorfor jeg gør det, det er fordi den næste funktion vi skal have, det er det der hedder Select Color Range. Den vil ikke virke, hvis jeg ikke havde konvertet til Smart Object. Så derfor skal vi huske at gøre det. Og her kan vi se, hvis der var detaljer her, der var mørkere, så skal jeg selvfølgelig klikke på det med min pincette. Men ellers så Fuzziness 200, den kan også, når der er så stor kontrast nu, så kan den også godt være lidt mindre, uden det gør noget. Men altså, i de fleste tilfælde er det lige op omkring de 200. Fuzziness, det er et mærkeligt ord, det er faktisk svimmel, men det er en anden side af sagen. Vi trykker på OK, sådan der. Så kan I se, så bliver de aktive, så er der en masse myrer omkring alle de grene der. Så det næste vi nu skal gøre, det er, at vi skal have klikket de to lag væk her, så vi når ned til den her. Jeg klikker det første væk, og vi klikker den væk. Så ser vi vores normale billede her, og der kan vi se hernede i bunden, at der er myrerne også aktive. Det vil sige, at hvis vi bare lader en himmel ind nu, så vil der komme en himmel ned her, også ude i marken i alle de her små punkter. Så vi skal have markeret, for at fjerne det her, så skal vi lave en lasso tool, hvor vi ligesom indskærper det, indskrænker det, hvis vi kan kalde det sådan. Jeg markerer lige det nederste lag, sådan der. Så går jeg herop, klikker, og så skal vi lige have den en gang til. Vi skal have en lasso tool. Så skal vi huske herop, der skal vi jo have den, hvor vi fjerner noget. Der er for meget hernede, så vi skal fjerne det. Den ved siden af lægger til. Vi skal huske, det er den der nummer 1, 2, 3 for venstre. Den skal være markeret sådan der. Så skal I se, jeg gør den lige en lille smule mindre. Så skal I se, så trækker jeg sådan her. Der kører jeg sådan stille og roligt hen ad her. Op. Ud til siden, og hele vejen rundt om, og så går jeg op og møder den der, sådan der. Så ligger den her bagved. I nogle af det kan godt være, at I har den stadigvæk aktiv, men den ligger bagved her nu, og nu skal I bare se, hvad der sker. Jeg laver en maske nu her, på det her, ved at trykke hernede, sådan der. Så kan I se, det er det, jeg har skrevet væk nu, hvor der ikke skal være nogen himmel ind. Og heller ikke her selvfølgelig. Den skal jo ligge op i det der. Så for at vende det her om, så vi kan se, at det her op, det bliver negativt, så holder jeg Ctrl nede, og så tager vi I for Ida. Sådan der.
så kan I se, så alle de lyse myrer her, de er væk, og nu er alt det her helt klart lige til at lægge en himmel ind på. Det ser faktisk ganske glimrende ud. Så jeg går op i filer, i file, og så åbner jeg sådan her, og så finder jeg en himmel, jeg har liggende her. Sådan der. Og den gør vi lige lidt mindre. Vi skal lige have baggrunden væk der, eller låsen væk hedder det. Så trykker jeg på V, det er det samme som heroppe, Move, flytteværktøjet, V sådan her. Og skal lige have den sådan her. Så holder jeg venstre mus nede, og holder op til det billede her, og kører ned på midten og giver slip, og siger OK. Nu flytter vi lige billedet ind på plads igen, sådan der. Så kan I se her, der har jeg lagt den nye himmel ligger over her jo. Hvis jeg klikker det væk, så kan I se, der ligger det vi skal bruge ned, klikker himlen til igen. Nu tager jeg musen, og så flytter jeg trækker med musen himlen ned under, sådan der. Så er vi sørget at få en ny himmel lagt ind. Kun ved hjælp af faktisk de her 3 lag. Ganske glimrende. Nu er himlen betydeligt større. Jeg tager lige Ctrl T, sådan, og så kan I se, hvor meget større den er. Så at jeg skubber den lidt op, og jeg trækker den også lidt ned her. Og skal vi lige have den lagt ind. Og trukke lidt ud til siderne. Sådan der. Så siger jeg OK til det. Så kan vi lige klikke det op og trække det lidt ned, så vi kan se det. Ganske glimrende. I kan se en ny himmel, og det ser fint ud mellem grenene her. Selvom der er mange grene, så kan det godt lade sig gøre. Det ser ganske fornuftigt ud. Selv hernede bagved kan I også se, at der er nogle tynde grene, hvor der ligger noget himmel bagved. Og alt det der i vejen, der var lyst, og hvor himlen også ville have lagt sig ind, det er også fjernet nu, ved at lave den her sådan selection, eller hvad skal man sige, lasso-tool rundt om her. Så så er det bare at gemme det som en PSD, og så en JPEG-fil. Jeg siger tak for denne gang, og håber vi ses til næste video.